Hvorfor 1, 2, 3 nu. Ja, gør bare det. Hej alle sammen. Velkommen til. Halløj. Hej. Som I kan se, så er der lige sket en lille småting. Vi har fået Netherite Gear. Ja, vi har fået Netherite Gear jo. I forhold til sidst jo. Chalfa grøn, mig blå og Shadow rød. Hvor er den der firkant henne? Det ved jeg ikke. Derovre. Er den derovre? Nå, der ja. Den er mærkelig, det der. Nå, vi er jo gået i gang med en lille Guardian-tempel her. Og vi har allerede lavet lidt i forvejen. Som TV-kongen siger, vi snytter lidt hjemmefra. Ja, lige præcis. Og det er faktisk noget ret langt. Vi har taget den lidt kedelige hårde vej og bare fylder det hele op med sand. Nej, det er det hyggeopgave for fanden. Ja. Så vi vil jo faktisk bare vise jer, hvordan vi går og hygger med det her. Så det er sådan set det hele. Og så de her åndssvage fisk, mand. Gå nu væk. Det tager bare en krig, det her. Og vi skal bruge rigtig meget sand. Og Chalfa, han er allerede godt i gang. Ja, han er gået i gang. Kraftedeme, man ikke bare se at kigge hele tiden, mand. Det er I så vant til. Så vi vil køre en lille timelapse, og så går vi i krig med det her. Gå væk, fisk. Så vi ses igen om ikke så længe.
at han har sagt det. Ja, men altså helt ærligt, man skal også huske at sætte lyd på, når man optager, ikke? Så kan det jo ligesom være lidt lige meget. Og står der og snakker til det, altså kom over. Men altså helt ærligt. Nej, jamen så bliver vi da færdige med alt det her sand her. Nu skal vi bare mine det her slot ned, eller hvad det nu, man nu kalder det for. Et slot. Tempel. Det er et tempel. Ja, så er tempel, det er da ligegyldigt. Det er jo serien fra noob til pro, ikke? Gå væk. Jeg sagde gå væk. Gå væk. Se på mig. Lad mig nu arbejde i fred. Ja, au. Jeg arbejder ligesom. Fandme synd, jeg ikke lige fik jer begge to ramme med det slag der. Det er det kraftigt at se Gøregorke ret rundt hele tiden. vi bliver lidt nogle toghoveder, når vi bare har arbejdet i helvede. Men forklar mig lige noget logisk nu, når du graver hele gulvet væk. Hvordan skal vi få alle de der kister dernede? Der er jo kister dernede jo. Jeg kan se, du er oppe i luften. Synes du bare, de skal sidde der? Du går da bare i gang med at fjerne dem. Men du fjerner jo gulvet for fanden. Nej, jeg fjerner ikke gulvet, jeg fjerner sidevæg. Eller, det gik jeg over til. Simpelthen, mand. Den der. Det er ikke til at arbejde med de her folk nogle gange. Hvad siger du? Hvad mener du? Det var jo det, jeg sagde. Hvad sagde du? Hold fast, mand. Jamen, så ved jeg, hvad jeg har arbejdet med. Yes. Jamen, vi vil få minet lidt mere videre, og så kan vi jo lige tage den, når vi når et stykke mere. Så der kommer lige et klip, ikke? Nå, det var det blev til. Så langt er vi nået. Hvad blev til hvad? Ja, det er en kæmpe firkant her. Hvad for en firkant? Ja, den er... Nå, så er et hul i et firkant med en oval. Og en rektangel. En kort, en lang. Bum, bum. Så skal vi bare til at lave en Guardian Farm. Du har glemt en blok. Nej. Jo. Det var lige bag dig. Ja, den der. Sådan. Ja, du har glemt den der. Nej. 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 Man, Gøregorke. Ja, så kører vi lidt igen på det. Men ja, nu har vi da i hvert fald fået gravet hullet ud. Ja, det må man da sige. Så har vi bare en sandvæg, der skal fjernes, når vi får lagt noget glas op. Det tager vi jo bare løbende stille og roligt. Det ser vi til den tid. Nu skal vi først lige have sagt Jock i gear, så han hjælper lidt en gang imellem. Godt så. Godt så. Altså, han er stadigvæk i det der gear, der står DV for doven. Godt så. Godt så. I er for meget nogle gange. Men jeg skal alligevel. Nå, jamen, alle sammen, følg med i næste episode. Hygge, hejsa. Farvel. Farvel.